إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواه ربنا رب القلوب الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I slutningen af surat Taha gengiver Allah subhanahu wa ta'ala de begivenheder, der fandt sted ved Adams skabelse i Jannah. Og de begivenheder, der fandt sted, inden at shaitan lokkede Adam og Hawa, hans hustru, til at spise det forbudte træ, hvorefter det som bekendt blev uddrevet af Jannah og sat ned på jorden. Allah subhanahu wa ta'ala siger, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى صدق الله العظيم. Surat Taha 116-126. Det her vers kommer til at være omdrejningspunktet eller indledningen og udgangspunktet for vores oplæg i dag. Og da vi sagde til englene, kast jer ned for Adam, der kastede de sig ned, bortset fra Iblis, han nægtede. Adam, sagde vi, dette er en fjende af dig og din hustru. Lad ham ikke drive jer ud af haven, så du bliver ulykkelig. Haven her menes selvfølgelig paradiset. I den behøver du hverken at sulte eller være nøgen. Det vil sige Jannah, der behøver du hverken at lide under sult eller at lide under nøgenhed. I den skal du hverken tørste eller lide under solen. Stadigvæk i Jannah. Så viskede shaitan til ham. Adam, sagde han, skal jeg vise dig evighedens træ og et rige, der ikke forgår? De spiste begge heraf, det vil sige Adam og hans hustru Hawa. Derpå blev deres aura, blev deres køn synligt for den, og de begyndte straks at hæfte blad fra haven sammen omkring sig. Adam satte sig op mod sin herre. Han kom på afvej. Derefter udvalgte hans herre ham. Han vendte sig igen til ham og retledt. Han sagde, stig ned herfra I to, alle sammen. I skal være fjender indbyrdes. Når I får en retledning fra mig, så skal den, der følger min retledning, ikke fare vild og ikke være ulykkelig. Men den, der vender sig bort fra min påmindelse, vil væsentligt få et elendigt liv, og på opstandelsesdag vil vi føre ham afsted i den samlede flok som blind. Han vil sige, Herre, hvorfor fører du mig afsted i den samlede flok som blind, når jeg dog tidligere har kunnet se? Det vil sige, at han kunne se i dunya. Allah subhanahu wa ta'ala vil svare ham. Han siger, sådan er det, for vores tegn kom til dig, men du glemte dem. På samme måde bliver du glemt i dag. I disse vers fremkommer der flere fakta, som er meget essentielle. Fakta og kendsgerninger, som muslimen altid skal have for øje og huske, når han begærer sig gennem livet og bliver mødt af livets fristelser og prøvelser. Den første kendsgerning eller fakta er, فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوٌ لَكَ وَلِزَوْجِكَ. Dette er, så vi sagde til Adam, dette er en fjende af dig og din hustru. Det vil sige, at forholdet mellem shaitan og menneskerassen er et fjendtligt forhold. Shaitan vil altid forsøge at få mennesket på afvej og med i Jahannams ild, og dette vil han forsøge at gøre som hævn på Adam. I det, at han mener, at Adam var grund til, at han blev forbandet, og han blev drevet ud af Jannah, da han som bekendt
nægtet at lave sujud til Adam. Den anden kendsgerning, der forekommer i det her vers er, فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدَى. Når I får en retledning fra mig. Det vil sige, at Allah subhanahu wa ta'ala med sin rahma, med sin barmhjertighed, efter at have uddrevet menneskerassen ud af Jannah og sat den ned på jorden, han vil med sin rahma sende retledning til den her menneskerace gennem profeter. Den tredje kendsgerning, som fremkommer i disse vers, er det, der venter den, som følger den her retledning. فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Så skal den, der følger min retledning, ikke fare vild og ikke være ulykkelig. Han vil ikke fare vild, det vil sige i dette liv, i dunya-livet, det verdslige liv, vil han leve et meningsfuldt liv, et lykkeligt liv på basis af Allah subhanahu wa ta'alas nedsendt retledning. Og ikke være ulykkelig, det vil sige i det næste liv, der vil han ikke være ulykkelig, da han vil blive skånet for de ubeskrivelige pinsler og uudholdelige smerter, som venter på den, der viger bort fra Allahs retledning. Tværtimod vil han få et lyksaligt liv i ubeskrivelige nydelser og i al evighed i Jannah. Må Allah subhanahu wa ta'ala skænke os Jannah og lad os være af dem, som får det her lyksaligt liv. Det fjerde faktum, der fremkommer i disse vers, er, hvad der venter den, som viger bort fra den her retledning. Allah subhanahu wa ta'ala har tidligere beskrevet konsekvensen, eller det der belønningen, det der venter den, som tager imod den her retledning, som jeg lige har forklaret. Og nu kommer turen til den, som ikke gør det her, det vil sige, som viger bort fra den nedsendt retledning. Så siger Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Men den, der vender sig bort fra min påmindelse, vil viselig få et elendigt liv, og på opstandelsesdagen vil vi føre ham afsted i den samlede flok som blind. Hvad vil de sige? Hvad vil de sige, at han vil få et elendigt liv? Det vil sige, i det verdslige liv, i dunya, venter der ham et liv fyldt med bekymringer og besværligheder. Et liv fyldt med kaos. Et liv, der konstant er op ad bakke for den, der vælger at vi bort fra Allah subhanahu wa ta'alas retledning. Og det her er det, som kommer til at være omdrejningspunktet for mit oplæg. Det vil sige, de konsekvenser og det elendige liv, som den, der afviger fra Allahs retledning, han vil få i den her dunya. Så det vender jeg tilbage til lige om lidt, inshallah rabbil alamin. Verset fortsatte jo også, وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Og på opstandelsesdagen vil vi føre ham afsted i den samlede flok som blind. Det vil sige, at den syndige vil få et elendigt liv i dunya, men samtidig vil han blive bragt op på dommedagen blind. Der vil den syndige person spørge Allah subhanahu wa ta'ala i chok og bedrøvelse. قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Han vil sige, det er jo klart, han vil være chokeret over at være blind. Herre, hvorfor fører du mig afsted i den samlede flok som blind, når jeg dog tidligere har kunnet se? Der vil Allah subhanahu wa ta'ala sige til ham, sådan er det, for vores tegn kom til dig, men du glemte den. På samme måde bliver du glemt i dag. Må Allah subhanahu wa ta'ala skåne os for at ende i sådan en situation, som bliver beskrevet her i slutningen af disse vers, og må han subhanahu wa ta'ala hverken gøre os blind i det her liv, eller i det næste. Amin ya rabbil alamin. Jeg vil nu vende tilbage til at tale lidt om, hvordan det elendige liv, som den, der afviger fra Allah subhanahu wa ta'alas retledning, hvordan det giver sig til udtryk i dunya. Fordi som jeg læste før, så siger Allah subhanahu wa ta'ala i disse vers, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ.
men den, der vender sig bort fra min påmindelse, vil viselig få et elendigt liv. Som forklaring på det her vers, siger Imam Ibn Kathir i sin tafsir, frit oversat, han vil viselig få et elendigt liv, det vil sige i dunya. Her vil han hverken få tryghed eller ro i hjertet. Tværtimod, det vil sige den, der afviger fra Allahs påmindelse og fra Allahs retledning, han vil hverken få tryghed eller ro i hjertet. Tværtimod vil hans hjerte altid føles trangt, grundet sin vildfarelse. Selvom at han ser ud, som om han har det godt. Han vil have et elendigt liv, til trods for at han spiser godt, og klæder sig godt, og lever godt. Citat slut. Med andre ord, et syndigt liv vil og kan aldrig lede til lykke. Den syndige kan nyde materielle nydelser, det er rigtigt. Han kan have penge, han kan gå i flot tøj, og så videre, men inderst inde vil han altid have en uro i sit hjerte. Han vil altid have en følelse af, at der er et eller andet, som ikke er, som det skal være. Det kan være, at han undertrykker den her følelse. Det kan være, at han skubber den væk. Det kan være, at han har alle mulige forhåbninger, alle mulige illusioner om, hvad han vil gøre i morgen, hvor han vil rejse hen, hvordan han vil nyde, hvad han ser op til, hvor han vil være hen rent materielt om 1 år eller 2. Men den her følelse af, at der er et eller andet, der er galt, vil altid nage ham, og ligger altid på skjul, og kommer altid frem, når det her materielle illusioner ikke er omkring ham. Når han sidder alene, når han er på vej i seng, når han har det dårligt, så dukker den her følelse af elendighed, og følelsen af, at noget ikke er, som det skal være, den vil dukke op. Som er det, som Imam Ibn Kathir rahmatullah alayh taler om i sin tafsir til det her vers. Hvis vi undersøger det islamiske tekster yderligere, finder vi ud af, at andre specifikke aspekter ved det elendige liv bliver udtrykt flere steder i, når jeg siger islamiske tekster, så taler jeg hovedsageligt selvfølgelig om Allahs hellige bog, Al-Quran al-Karim. Hvis vi undersøger Al-Quran al-Karim, der vil vi kunne se, at der fremkommer flere eksempler, flere illustrationer, konkrete illustrationer på det elendige liv, som den syndige han vil få i det her liv. Det er der flere steder i Koranen. Men lad mig nævne nogle af dem. Blandt andet i surat al-Hashr siger Allah subhanahu wa ta'ala: وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ. Og vær ikke ligesom dem, som glemte Allah, så fik Allah den til at glemme sig selv. Allahu Akbar. Nogen kan spørge her, hvordan kan det gå til, at man glemmer sig selv? Vi forstår, hvad det vil sige, at man glemmer andre mennesker, eller ting, eller objekter. Men hvordan kan man glemme sig selv? Som svar på det her, siger Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayh meget smukt og beskriver og kommer med en meget smuk forklaring på det her i sin bog Ad-Da' wa Ad-Dawa. Han siger følgende, frit oversat: synderen glemmer sig selv, det vil sige, at han glemmer sit hjertes sygdom og smerter, og skænker det overhovedet ikke en tanke at søge helbredelse af disse. Synderen er med andre ord taget op af sygdom, og sygdommen er ved at destruere ham, men han skænker det ikke en tanke at søge helbredelse. Citat slut. Og subhanallah, observerer vi det syndige menneske, vil vi se, at Ibn al-Qayyims ord er meget præcise og beskrivende. Den syndige har det elendigt, hans hjerte føles trangt, hans liv er kaotisk, han døjer med alle mulige konsekvenser af sin syndige livsførelse, han falmer i mørke, med andre ord, han er syg, men han gider ikke at tage medicin. Og ikke nok med det, han er taget op af sygdommen, og sygdommen er ved at destruere ham, men han gør ikke noget ved det. Han ved, at den tilstand, han lever i, hverken giver ham succes i det her liv, eller i det næste. Han ved, at den tilstand, han lever i, gør, at Allah subhanahu wa ta'alas vrede vælder over ham, og kan tage ham i et hvert øjeblik. Og han ved, at hans syndige livsførelse kun kan lede ham til Jahannams flammer og udholdelige pinsler, men det vil han overhovedet ikke tænke på. Så langt gider han slet ikke at tænke. Tværtimod, han føler irritation og ubehag, når nogen bringer det her emne op.
Han hader at høre om alvoren ved sin syndige livsstil. Han hader at høre opfordringer fra retledte folk, fra retledte venner, til at opfordringer om, at han skal lave om på sit liv. Han hader at mødes med folk, der påminder ham om døden, dommedagen, straffen og det evige liv. Med andre ord, han er en syg mand, men en speciel en af slagsen. Hvor andre syge mennesker søger medicin til deres sygdom, der hader han medicinen og hader tanken om at tage medicinen. Han er med andre ord en meget speciel syg. En syg, der prøver at undgå helbredelsen. Og dette er i sandhed at have glemt sig selv. At vide, at man er syg, men at forsøge at undgå helbredelsen, det er i sandhed at have glemt sig selv. Så det her er en konsekvens, et konkret eksempel af det elendige liv, som venter den syndige, der afviger og som vender sig bort fra Allahs påmindelse. Og den her tilstand og den her alvorlige konsekvens kan gøre, at man skubber ideen om at lave om på sit liv, ideen om at lave tawbah, man skubber den væk, og man udsætter sig derfor for den risiko, at man dør i en tilstand, hvor Allah subhanahu wa ta'ala er vred over en, og at det er i sandhed en tilstand, som er meget alvorlig, og som kan få alvorlige og fatale konsekvenser for mennesket på dommedagen. Må Allah subhanahu wa ta'ala skænke os tawbah, og må Allah subhanahu wa ta'ala skåne os for sådan en form for tilstand. En anden alvorlig konsekvens ved det syndige liv, som Allah subhanahu wa ta'ala beskriver i Koranen, er, at hjertet formørkes, overdækkes af synd og risikerer at blive forseglet og dø. Således at hjertet mister evnen til at tage ved lære og evnen til at tage imod sandheden. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os mod nogensinde at komme i sådan en tilstand. Denne meget alvorlige og farlige tilstand beskriver Allah subhanahu wa ta'ala blandt andet i surat al-Mutaffifin. Han subhanahu wa ta'ala siger, Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sandelig nej, hvad det har bedrevet, har taget magt over deres hjerter. Som tafsir på det her vers, siger profeten sallallahu alaihi wasallam i en hadith, som er berettet af Abu Huraira. Profeten sallallahu alaihi wasallam siger, når tjeneren begår en synd, kommer der en sort prik på hans hjerte. Og hvis han fortryder, søger Allah om tilgivelse og vender tilbage til ham, der vil den sorte prik fra hans hjerte blive visket ud. Men hvis han bliver ved med at synde, så vil den sorte prik på hans hjerte vokse i størrelse, og til sidste overdække hele hans hjerte. Derefter læste profeten sallallahu alaihi wasallam det vers, Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mujahid radiyallahu anhu siger følgende om verset. Hjertet er ligesom en grotte. Hver gang man begår en synd, så lukker grotten sig en lille smule, og den lukkes mere og mere i takt med synderne, indtil den lukker helt i, og så bliver hjertet forseglet. Wal'iyadu billah, citat slut. At hjertet bliver forseglet betyder, at det mister evnen til at tage ved lære, og til at tage imod sandheden. Wal'iyadu billah, må Allah beskytte os. Må Allah beskytte os, fordi som det fremgår af verset af hadithen, er det at begå synd en direkte vej til at hjertet bliver sort og formørket. Og når hjertet bliver sort og formørket, der vil man ikke længere føle nogen skam, eller ubehag, eller gene ved at begå synd. Og så kan det ske, at hjertet bliver forseglet og dør. Må Allah subhanahu wa ta'ala skåne os. Og som det er blevet sagt af ulama, at synder er gift for hjertet, er giftdrupper for hjertet. Og det er jo velkendt, at hvis man påfører noget giftdrupper, om det er en plante, et dyr eller et menneske, hvis man påfører det giftdrupper gennem tiden, så vil det jo ende med, at det du påfører giftdrupperne, det dør til sidst. Må Allah beskytte os. Man skal derfor vide, at det at begå synder, og det at have den her livsform og livsførelse, det har fatale konsekvenser. Og fanger man sig selv i at være i den tilstand, hvor det er blevet helt normalt at begå synder,
og hvor man ikke føler noget gene eller ubehag ved det, der skal man vide, at ens tilstand er meget alvorlig, og at man er i alvorlig risiko for, at hjertet formørkes, forsejles og dør. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os. Man skal derfor skynde sig at lave om på sit liv og vende tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala, inden sådan en tilstand indtræffer. Og lad mig her nævne dette smukke vers som påmindelse og advarsel, som et akut kald til den, som udskyder at lave om på sit liv og lave tawbah. I surat al-Hadid siger Allah subhanahu wa ta'ala: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Er det ikke på tide for dem, der tror, at deres hjerter ydmygt underkaster sig for Guds påmindelse og det, der er kommet ned af sandheden, så det ikke ender som dem, der fik skriften før dem? For dem varede det for længe, således at deres hjerter forhærdedes, og mange af dem blev gudløse. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os mod sådan en tilstand, hvor vores hjerter de bliver forhærdet, og hvor vi mister evnen til at følge sandheden. Afslutningsvis vil jeg nævne en konsekvens ved det syndige liv, som ulama anser for at være en af de mest farlige og de mest alvorlige konsekvenser ved at leve i synd. Denne konsekvens er det, som bliver kaldt su'ul khatima, som kan oversættes som en dårlig afslutning på livet. En dårlig afslutning på livet er en meget alvorlig ting, og noget som Salaf al-Salih radiyallahu anhum var meget bekymret om og søgt beskyttelse hos Allah subhanahu wa ta'ala fra. Dette skyldes, at en dårlig afslutning på livet, wal'iyadu billah, kan have en afgørende effekt på det evige liv, man får efter døden. Og det skyldes, at man bliver genskabt i den tilstand, man dør i. Som profeten sallallahu alaihi wasallam siger, yub'athu kullu abdin ala ma mata alayh. En hver tjener bliver genskabt, som han døde. Og i en anden hadith siger profeten sallallahu alaihi wasallam, wa innamal a'malu bil khawatim. De afgørende handlinger er de sidste handlinger, man udfører, inden man dør. Derfor siger ulama, at ens dødstilstand, den tilstand, man dør i, er i virkeligheden et resumé for hele livet. Et resumé forstået på den måde, at hvis det er en god tilstand, så er det et resumé på, at Allah subhanahu wa ta'ala er tilfreds med en, og har godtaget eventuelt en tawbah og vende til Allah subhanahu wa ta'ala. Hvorimod, at den, wal'iyadu billah, der får en dårlig afslutning på livet, det er et resumé på, eller et tegn på, at Allah subhanahu wa ta'ala tager hans liv, tager hans sjæl, i en tilstand, hvor han subhanahu wa ta'ala ikke er tilfreds med ham. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os mod nogensinde at ende i sådan en tilstand, eller i sådan at få en dårlig afslutning på livet. Ligeledes siger Imam Ibn Qayyim radiyallahu anhu, min a'zam al-fiqh, an yakhafa ar-rajulu an takhda'ahu dhunubuhu 'inda al-maut, fatahula baynahu wa bayna al-khatimah. Den bedste og mægtigste forståelse er, at man forstår at frygte, at en synder snyder en, og forhindrer en af at få en god afslutning på livet. Citat slut. Og i bogen At-Tadhkira bi Ahwal al-Mauta siger Imam al-Qurtubi radiyallahu anhu følgende: du skal vide, at den dårlige afslutning på livet rammer ikke den, hvis iman er på plads, og hvis handlinger er gode. Dette har vi aldrig hørt om, eller stiftet bekendtskab med, walhamdulillah. Tværtimod rammer den dårlige afslutning på livet den, der har et problem med iman, eller insisterer på at udføre de mægtige synder, og ikke når at lave tawbah og vende tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala, inden døden kommer til ham. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os. Citat slut. En absolut kendsgerning, eller et absolut faktum, som ingen kan komme udenom eller benægte, er, at intet menneske ved, hvornår dets
dødsdag kommer, hvor de forlader den her verden. Ingen ved det. Det er derfor i sandhed at lege med ilden, og at gamble med sit liv som indsats, at udskyde tanken om at lave om på sit liv, og at udskyde at vende tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala, og lave tawbah. Mange mennesker vi kendt udskyde tawbah. De sagde, at de ville gøre det snart. De sagde, at de bare lige skulle nyde nogle ting. De sagde, at de bare skulle blive lidt ældre. De sagde, at de bare lige skulle have styr på nogle ting. Men den der skulle bare, den kom bare aldrig for deres vedkommende. Nogle døde fulde på et diskotek. Nogle døde skæve i bilulykker. Wal'iyadu billah. Fælles for disse er, ingen af dem vidste, hvornår deres dag kom, men de udskød beslutningen om at lave tawbah, og det nåede det aldrig. Vil de måtte have udskudt denne beslutning, hvis de vidste, hvornår deres dag kom? Absolut ikke. Vi ved heller ikke, hvornår vores dag kommer. Derfor vil det være i sandhed en forbrydelse imod os selv, hvis vi udskyder den her beslutning. Vejen ud af det syndige livs mørke kræver kun en beslutning fra mennesket. Døren til at lave tawbah og vende tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala er åben. Indtil det øjeblik, dommedagen indtræffer, og solen står op i vest. Eller det øjeblik, hvor man ligger på sit dødsleje. Med hver morgen, kære brødre, med hver morgen, der stiger over os, hvor vi stadig er i live, med hvert åndedræt, vi tager, er der en chance til. Spørgsmålet er, griber vi den her chance? Walhamdulillahi rabbil alamin.